Jeg sidder hernede i Spaglodsen sammen med Per fra Spag. Vi er lige siddet og fået lidt tapas og smagt lidt rom og god jul til hinanden. Det er fandme hyggeligt. Ja. Vi har jo tre ture, Per. Den første uge, det er jo den 20. til den 23. april. Det er lige efter åbningen. Ja. Og så har vi igen i august fra den 20. til den 23. og fra den 24. til den 27. Jeg kunne godt tænke mig, at du lige fortalte lidt om, hvad vi kan forvente os af næste år hernede, om der er nogle forudsigelser omkring det. Jo, men altså, vi har jo haft elfiskeriet her for at fange nogle fisk, så vi kan få nogle æ. Det har været helt fantastisk. Det bedste år nogensinde i Skjernås historie. Så man kan sige, at vi har haft rigtig mange fisk i systemet i år, og det gør jo, at vores tro på fremtiden og den her bestandskurve, som er på vej op, at det passer sammen det hele. Og i år havde vi jo igen, heldigvis, rigtig mange grilse. Og grilse er jo dem, der bare har været et enkelt år i havet. Mm. Og der siger man, at det er cirka 10% af en bestand. Så hvis det ligesom holder stik, og teori det passer, så kommer der et ordentligt run næste år op af den resterende del af den, hvad skal man sige, bestand, der var der. Så jo, det ser rigtig spændende ud. Ja. Det gør det virkelig. Kan du sige sådan noget om, hvad forventer man sig, der er fisk i Skjern? Altså, nu laver de jo en bestandsoptælling i år, og det er sådan, hvad skal man sige, der er en stor udsving, men altså, man regner med omkring 7.000, kommer man frem til, som er noget mere, end det har været tidligere. Er der så flere end de 7.000? Det vil jeg sige, der er, men det er klart, man skal jo ligesom komme med et eller andet, og der estimatet er cirka 7.000. Så det gør jo, at den her kurve, vi vil jo gerne opramme de her 12-15.000 laks, det er det, biologerne siger, der er plads til i Skjern. Det går den rigtige vej. Ja. Ja. Det gør det bestemt. Ja. Per, de ture, vi laver, det er jo, vi prøver på at gøre meget ud af det sammen med jer, og ja, ja, få fortalt folk nu om, hvordan man egentlig skal fiske i år. Altså fortælle en masse om laksens historie. Du er jo faktisk med på rigtig mange af dem. Ja. Så det glæder vi os jo til. Det gør jo, at vi fanger flere fisk, kan man sige. Forhåbentlig, ja. Forhåbentlig, ja. Ja. Så gør det. Ja. Vi bor jo her i Lodsen. Også, ja. Og der skal jo også ting og sager i. Altså, jeg kan jo se, at der er kommet en flue. Ja, vi har lige fået et fluebindingsbord, hvis det er, at man synes, de fluer, man har med, de ikke virker, så kan man lige lave en flue der inden næste session. Ja. Og det er jo også sådan, at Spags hovedkontor, det er jo her på Lodsen. Det er her på Lodsen. Lige herinde ved siden af. Ja. Og der er jo masser af grej. Der er fyldt op med grejer. Det er der i hvert fald til næste år. Vi får en ordentlig sending nye stinger hjem omkring 1. april. Så de skulle jo gerne være til den første tur. Ja, skulle de. Dem kan man prøve. Og vi har lavet, eller er ved at lave, en kastepool herude. Ja. Danmarks største, måske Europas største kastepool. Så kan man jo gå ud og træne lidt derude. Ja, der er også noget med, der er lidt forskellige lys i den også alt efter sådan. Det kan være lidt rødt lys, det kan være lidt blåt lys, ikke? Ja, der kan være lidt disco over det. Ja. Men det vil jo faktisk sige, at når man er på sådan en tur, så får man også lov at prøve noget grej, noget forskelligt grej. Lige alt det, man har lyst til. Ja. Ja. Og man får også noget instruktion i at blive god lidt, måske lidt bedre til at fiske. Det, der er helt exceptionelt godt i forhold til sådan en tur, som du har hernede, det er jo, at vi kan gå ud til poolen med de stænger, som folk kommer med, og se, om det, de har, det rent faktisk virker. Og hvis det ikke virker, så kan man låne en line, købe en line, eller hvad man har lyst til, men vi kan rette det til lynhurtigt, så vi er sikre på, at de folk, der kommer ned til åen, altså de har det rigtige værktøj. Ja. For det er en stor del af det. Ja. At gå hernede i 10-12 sekundmeter med en line, der er for lang, og måske ikke passer til den stang, man har, jamen, så er det så et skur på bakke. Ja. Ja. Så det kan vi helt sikkert passe til. Godt. Skal jeg lige sige lidt om, at turen er jo, han er til der 6 mand på turen, og vi er 2 mand fra Fiskeaventyr og Per fra Spage, sådan lidt on and off. Ja. Det er en all-inclusive tur, så det vil sige, at man slår egentlig ikke for noget selv. Udover den alkohol, man ønsker at drikke, så er der mad, som vi fælles tilbereder hernede. Og vi har vores egen fryser hernede også. Man skal heller ikke have sengelinde eller noget med. Det er alt sammen hernede. Så er det bare en mega hyggelig lodge. I det rum, vi sidder i her, der kommer vi til at sidde og spise og snakke en rigtig masse, inden vi skal ud og fisk. Og så har vi en grillhytte udenforan og en stor, fin terrasse. Så vi glæder os bare til at... Det bliver dejligt. ...komme ind næste år, ja. Og komme ind i gang, hvor vi kan fiske nogle laks igen. Ja, det bliver skønt. Det bliver virkelig skønt. Ja. Tak skal du have, Per. Det var slet.